Mit navn er Morten Andersen. Hej, jeg hedder Morten Daum Andersen. Populært Mondurum. Mit navn er Morten Andersen. Jeg er nok noget af det, man kalder et grafisk Eller unikum. Ja, det ved jeg ikke, om man kan sige, men jeg synes da selv, at jeg har udrettet nogle store ting her i min karriere. Og ja, lidt tynd i toppen. Men det er fordi, jeg har lavet stofskifte. Og også lidt af en ekvilibrist ude i danske dialekter. Foretrukne er nok det nordfynske, men Mit navn er Morten jeg Andersen. synes jo, det er sjovt. Sådan når så har jeg lidt mere, jeg gerne vil virke som om, at jeg ikke er så meget for at filme mig selv, men i virkeligheden så gør man det jo egentlig hæderligt. Mit navn er Morten Andersen. Selvom jeg jo ikke er nogen vorhar længere, så mener man da stadigvæk at have nogle ting, man kan bibringe. Jeg elsker at visualisere. Jeg elsker det. Og bruge min Mac-computer. Eller Mac. Den er jo meget glad ved. Men der er 2 skærme, så glad er jeg ved den. Så Mit navn er Morten Andersen. det er jo faktisk kun lidt op til den frie fantasi, hvad sådan en kald som mig kan bruges til. Mit navn er Morten Andersen. Bare pure nordfynsk power. Ret hurtigt på benene. Mit navn er Morten Andersen.